Sacrifice the virgin. The gods demand a virgin. Drive. Jeg tog alt for den der bil. Alt simpelthen? Ja. Hold da ikke, det er for sådan en. Simpelthen, driving. Jeg rater simpelthen 10 ud af 10 på det driving skills der. Det spinder der. Du tager simpelthen din første sving, da du bygger bare ind i kantstenen. Færd. Der er dyrt nede ved hegnet. Så er det først ind. Hvad sker der? Oh my fucking god! Er jeg klar? Jeg er nede, jeg overlede. Hvad? Don't question my driving skills. Yeah, der var simpelthen det. Oh, nej, vi dør. Nej, vi kan stænke dem. Nu kan vi høre det før. Så sker der. Vi vil ud og køre. Det er det, hvor vi klokker. Læs med en ting, der ligner. Ah! Au! Fuck, hvad sker der? Kom on. Du er ikke sådan. Vi skal bare køre og køre. Ja. Ja. Lad nu være med at tage to væk. Nej! Hvad sker der? Okay, jeg tager slip. Jeg elsker at lave små flips. Nej! To! Hvad så? Hvad så igen? I believe in you! I believe in you! Fortsæt, Jens! Der er klar til at komme ikke nu. Det er jo ikke. Ja, Jeremy, Jeremy. Der er en milliard battle royale scene nu, Nicky. Skal jeg kigge dem pludselig ud af havet? Okay. Ud i havet? Ja, bare lige fuck more, okay? Cool guys, we got a little team going there. Hey dude, want to join us? Sådan lidt for, vi har forret den. Jeremy. Kom ind. Vi er fire mænd. Where are you from, guys? That's how you guys doing, man. Oh my god. Jeg synes, du skal sende de der headsets til mig. Synes du? Ja, det synes jeg godt, du kan. Where we go? Hvis nu er der vinde den næste battle royale. I almost stand on his face, man. I almost stand on his face. What the fuck? Yeah, we got this, stay in the car. We got this. Holy shit. Okay, we're okay. This guy's crazy. We get a gun, man. We're gonna get guns. Tons of guns. Yeah, jeg laver tricket af den der med de der. Vi har ikke en mur i den. Jeg har 17% liv, okay? Ja. Hey, you wanna join again? Hey. Okay. See you, man. Ja, det er mikrofonen. Hvad? Pum. Mikrofonen dukker. Okay. I think we'll make this, man. Us three forever. Jeg har 7% liv. Jeg skal skade lidt mere, før jeg kan ind mod at dø. We'll see how that goes. Trust me, I'm a professional. Professional driver. Ja. Jeg nyder til godt her, okay? Jeg nyder til godt her, okay? Det lover jeg dig for. No. No, we're fine. Don't worry, we're fine. We're fine, man. Bedeske, why are we still on this car, man? Jens, kan du sige, hvad der sker, okay? We got this. Don't worry. Jens, du gør det klart, jeg har 3% liv. Det vil sige, at fyre bare en i den træ, okay? No. Shut up, follow me. Så jeg fandt en bil. Og nu er gas med mig. Hvis den her bil mangler, yes. Jeg kommer efter dig, CB. Jeg kommer efter dig.
Jeg er på D7. Jeg får set lige. Fuck, man. Du skal ikke komme her og spille hårdere. Måske kan jeg godt nå det. Jeg tror, du når det, ja. Fordi også, grænsen er på C, eller D7. Nå! Nej! Døde du? Jeg havde set noget så sørgeligt før. Det skete bare ikke det her. Det skete bare ikke det her. Bombe, bombe, bombe! Åh, det er rigtigt. Det er mig! Jeg fik sniperen, okay? Så jeg tog en poof! Lad os være pjatter, du skal ret i. Helt andet, der er sådan en jeepen derude, tager den lige lidt, så skal vi nærke ham. Ja, okay, okay. Vent til, vent til, han looter, han looter. Ja, kom så. Hold nu kæft, mand! Oh, nej, bomber. Please ikke lande på os. Hold nu kæft, mand, det her spil! Bare lad pigen lidt, ikke? Du kan jo se den. Jo, jeg ved godt, du var, det var hende, Peter. Jeg ramte over! Åh! Åh! Headshot! Woohoo! Det gik F-tik! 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 Hvor er det også skæv, den jeg lavede der? Ja! Jeg gjorde det, Jens! Jeg gjorde det! Åh! Jeg fucking gjorde det, mand! Jeg fucking gjorde det! Hvorfor? Ja. En random dude. Hvis jeg fandt i det, fucking heldigt. Nej, jeg hørte bare det der æderholdt ud, fra en der dør. Ja, der var han. Flyder han ikke? Nej. I love you, man. Og I lytter ud, Jens. Jeg er død. Jeg headshotte dig, Jens. Hvad fanden er der med dig, Nicky? Kan jeg komme ind derinde, eller er det ikke safe, eller hvad sker der? Altså, du har sagt, han skulle ind. Jeg sagde ikke, okay. Jamen, bare hør, om du vil skyde mig, eller hvad der er gang i. Nej, han er stadig udenfor. Ja, han er så. Jeg troede, du var ham, der ville vinde. Jeg tænker, hvad fanden tror han, der er nok? Jeg tror, du løber ind med guns, selvfølgelig. Så er godt for et problem. Jamen, jeg kan da godt trække mit våben hen. Jeg har guns på mig, men jeg har dem ikke lige frem. Jeg skyder ham. Selvfølgelig skyder jeg ham. Det er dig med motil, ikke? Jeg sidder her. Jo, okay. Jamen, jeg skulle lige være sikker på, at du var den rigtige, om den anden han lige skjulte sig, om der lå inden før. Nej, men han ligger her. Er han død? Nå, hvad fanden der er to af nu? Nu er jeg meget forvirret. Fucking tøs, man. End destroyer. Så griner du bare. End det var. Han havde han så den shotgun op der lagde. Ah, det var. Muchos nachos, det var. Hvad fanden ville han med mig? Jeg gjorde ingenting. Muchos nachos, det var. Ja. Se bare sig fælles, skal ikke fælles i Mikael eller sådan noget. Der er nogle også. Så jeg skal ikke skyde Mikael, hvis jeg får ældre. Jeg vil gerne skyde ham. Okay, Mikael. Heartless. Kan du se ham her? Ja. Se ham her, ikke også? Han er en mor, der er lille killing. Og han har lyst til at skyde dig. Hvem? Ham her. Og han er en mor, der er lille killing. Han har lyst til at skyde dig. Så du har to valgmuligheder. Inden der sidder her og venter på, at han skyder dig, så tager du dine ting og løber ret hurtigt. Okay. Sådan, ret hurtigt. Skal jeg løbe ret hurtigt? Ja, det skal du. Det nåede jeg sgu ikke, du. Nej, det tog mig lige lidt tid og lige forstå, hvad det var, jeg skulle. Fair nok. Ej, vi prøver igen. Jeg kan virkelig godt lide ham. Ja. Åh, boner! Let's go!